Hej med jer. Jeg er fuldstændig her i zen. Står her og broderer. 2 sekunder før vi går live med Fiverr Mood 22. Men det går jo ikke. Jeg tror det bliver kedeligt i længden, hvis I skal se på mig brodere. Så vi skal have varmet op og kigget på noget Fiverr Mood. Nogle fine blade. Og som altid, så skal jeg huske at sige, hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Og jeg er så klar, og jeg har glædet mig sådan til i aften. Fordi vi skal kigge på en masse skønne farver. Endelig, endelig, endelig kommer der kulør på tilværelsen igen. Og smarte ting og sager er der i bladet, som vi skal gennemgå her til aften. Jeg træder lige lidt vande, tror jeg nok det hedder. Så vi lige får alle med. Alle skal nå igennem den stærke trafik, forbi opvasken og ind foran iPad'en eller skærmen. Så I kan lige slå jer til ro og komme med på en rundfart i inspiration af kreative ting og sager. Så som altid, så vil jeg jo gerne høre, om I kan høre mig, hvor I sidder henne. I landet, i verden. Det er altid interessant for os at se, hvor I følger med fra. Har I fået Fiverr Mood nummer 22, så få rebet det frem og slået op, fordi så starter vi rundturen derigennem. Denne her gang skete det jo lidt omvendt af nogle af de andre gange. Nogle gange har vi ventet på at få tingene. Denne her gang havde vi tingene i god tid, og det var heldigt, fordi at belgierne de overhalte lige Europa indenom og frigav bladet en uge før tid. Det betyder, at vi har solgt af det her en hel uge. Så der er ting, der er tæt på at være udsolgte. Men vi har kridt os noget mere af de ting, som har gået rigtig godt fra start. Vi har næsten heller ikke flere blade. Så vil jeg gerne sige, at vi har god lyd fra det meste af landet. Ja. Vi har folk med fra det meste af landet. Valby, Albertslund, Horsens, Lolland, Hadsund, Vandensbæk, ja. Arden, Odder. Og kan de mon høre Lone? Det er lidt i tvivl om. Lone sidder heromme bag ved skærmen og siger, at I roser for lyden, eller i hvert fald I kan høre, hvad jeg siger. Og at jeg kunne forstå, at der sidder i Valby og Lolland og Horsens, og jamen hele landet ser med. Det er herligt. Så skal vi ikke lige så stille list i gang. Men det, jeg var lige ved at sige der, det var, at vi... Hvem fanden nu ret med mit blad? det er væk. God start. Hvad hedder det? At selvom vi er tæt på at have udsolgt af bladene, så har vi jo nye forsyninger på vej. Så skulle I blive fristet... Ah, tak. Tak. Skulle I blive fristet her i aften af noget af det, I ser og bestiller, så kan vi løbe ind i, at vi ikke måske lige kan fyre det af sted sådan hu-hej, som vi plejer at gøre. Men at der kan gå et par dage, inden vi får fyldt helt op igen. Og jeg skal også nok sige, at jeg ved, at der er nogle af stofferne, som vi har kridt os det allersidste af. Det giver jeg lige udtryk for, fordi så må man simpelthen slå til. Og det er også sådan, som vi plejer, når vi laver de her live session på Fiverr Mood, at bestiller I en Fiverr Mood model metervarer dertil, så hvis I bestiller inden på søndag, så ligger vi en matchende rulle tråd med i pakken. Så skulle I få lyst til at bestille, så skal I skrive, hvilket modelnavn I skal sy, og hvilket stykke stof det er, I skal have tråden til. Det er ikke nødvendigvis, fordi det behøver at være Fiverr Mood stof, altså det, der er i bladet, men I skriver, hvilket modelnavn I skal sy, og så hvilket stof det er, I skal sy den i. Så skal vi nok lægge en matchende rulle sytråd med i. Nå, nu trækker vi den ikke længere. Vi skal simpelthen i gang. Sådan her ser coveret ud. Og her er vi tilbage til sådan et basisudgave af Fiverr Mood. Der har jo været en speciel udgave. Det sidste var en special edition. Men det her er en basisudgave. Fiverr Mood nummer 22. Og vi har 12 modeller i med en masse dejlige variationer. Som altid syet op i forskellige størrelser. Man kan se det i forskellige størrelser. Man kan se det i forskellige materialer.
Og der er forskellige udgaver af modellerne. Så masser af inspiration. Og stil endelig spørgsmål undervejs. Når I er med nu her på live, så prøver vi at svare med det samme. Men hvis du først ser den her udsendelse i morgen, så hjælper det ikke at skrive i kommentarfeltet et spørgsmål. Så er I nødt til at sende en mail til os på info@stofogsyg.dk. Så svarer vi på dit spørgsmål der. Fordi de kommentarer, når den her live er overstået, dem kan vi simpelthen ikke se. Så husk det. Her under live fyrer I bare løs. Og er det ellers, I ser den i morgen eller en anden dag, så skriver I til os på mail, hvis I har et spørgsmål. Godt, vi ligger ud med en fin vest. Enkel og fin vest. Nu har vi jo strikket slipover og veste i lang tid. Så her er der simpelthen mønstret på en flot vest. Og modellen den hedder Gabriella. Gabriella er lavet med et lille bærestykke. Og den har faktisk en lille smule A-vide. Som I kan se her på stregtegningen. Så går den en lille smule ud af i sidesømmen. Og giver den sådan en lidt pide udtryk, også med de runde kanter og runde lommer. Gabriella er lavet i fast stof, og jeg skal lige hilse og sige, at I kommer til at se struktur og volume på de her forskellige stoffer. Den ene Gabriella er lavet i, er denne her. Det ligner næsten en bredriffelfløjl, men det er overhovedet ikke fløjl. Det er sådan en tolagsvare, som har de her bølger. Hvis I ser den på bagsiden, så er den helt glat. Og så det øverste lag er ligesom en lille smule større, så de får de her riller. Så fløjl uden at have lug i det her flotte struktur, tredimensionelle stof. Den er lavet i en polyester med 2% lycra i. Ikke noget, der hverken knitrer eller noget utroligt behageligt grif. Så det er den ene udgave af Gabriella, og den har jo denne her svage koralfarve. Ja, det tror jeg, vi der, vi er. Over i noget laks. Hvad kaldte vi den? Ja, de kalder den også koral nede fra firmaet af. Men en flot struktur, og vi kommer til at stifte bekendtskab med den kvalitet i flere af modellerne. Spørgsmål? Nej, jeg vil bare gerne sige, nu lægger jeg links ind til stofferne, og der står priserne inde på, så dem kommer vi ikke ind på i aften. Nej. Jeg får lige en guide over for Lone. Hun lægger linken ind på stofferne, når jeg nævner dem her. Og så vil I kunne finde priserne der og på linksene. Og ellers skal I tænke på, at når I har set udsendelsen, så går I ind på vores hjemmeside, ind under metervarer, og finder Fibermood, og så ligger det hele der med billeder af modellerne, billeder af stofferne, priser, så I kan se det hele samlet der. Og så vil jeg rigtig gerne, hvis det er sådan, at jeg kan få lidt beskrivelse, hvis der bliver stillet et spørgsmål, fordi det der med, hvad var den syd i, det er lidt svært, fordi jeg har forsinkelse på. Vi prøver at tage dem hen ad vejen. Den anden udgave af Gabriella, det er sådan en kvilt. Kvilt har jo simpelthen været vild i... Jeg vil sige eksponeret, men hvad hedder det? Vild i varmen. Det er været vild i varmen med kvilt. I alle mulige udgaver. Uldkvilt, metallisk kvilt, bomuldskvilt på kanaler, i løg og kvadrater. Her er det en god gammeldags klassisk diagonal kvilt med sådan cirka 2,5 cm afstand. Og igen lidt samme type stof som den første, jeg viste jer. Fordi det er glat på bagsiden. Og så er det så det øverste lag, der ligesom popper lidt. Der er ikke sådan decideret vat i denne her, men den har sådan lige en lille smule fylde inde i kvilten her. Så det er sådan en sommerudgave af en kvilt. Jeg skal lige se. Nej, det ligger simpelthen som sådan nogle tråde, der fylder op, så det er ikke decideret vat, der er imellem. Det er også en polyester med en lille smule lycra i denne her blanding. Så den er sådan, I kan godt fornemme, at den er blød i faldet, og ikke sådan en misselin-kvilt. Og det var Gabriella, som jo altså ser sådan her ud. Og så har jeg allerede en anden en, jeg godt gad at få den lavet i. Det er
denne her. Den er simpelthen så fræk. En af de nye forstoffer. Samme type kvilt, som jeg lige viste i den råhvide. Den hedder Moss, M-O-O-S. Flowers. Samme type kvilt i det her lette sommerkvilt. Og så med de her frække papides, som vist nok også hedder valmure på i nogle skønne farver. I kan altså godt... I behøver ikke pusse brillerne i. Farverne, de kommer altså til at brage igennem. De farver, der er, de er tydelige. Det er dejligt. Det var Gabriella. Så hopper vi videre til Lennox, som er en fin kjole med læg og et lidt kort ærm og meget enkelt i snit. Sådan lidt sporty er den vist her, som sådan lidt som om man skulle være med til Wimbledon måske. Men nogle fine enkle linjer i kjolen. Her i en anden farve. Og navnet det var Lennox. Og nu skal jeg vise jer stofferne dertil, og der er nemlig også en anden sjov detalje i Lennox. Den ene kjole, der var den lavet i denne her, som er sådan lidt bæk- og bølge-agtig. Den ligner lidt en blanding af spilerdu, som sådan er ternet, og så bæk- og bølge. Så sådan en let krabbet struktur, men et lag. Og den er lavet i en blanding af viskose og polyester og elastan. Og her er også i en smuk, lidt mere lyserød koralfarvet udgave. Sådan en fin, sart farve, men alligevel med farve på. Sådan lidt sorbet-agtig i farven. Det var den ene udgave. Og den anden, så vender vi tilbage til den sjove struktur. Det er den her i kanalerne, som er så utrolig spændende i strukturen. En polyesterblanding med lidt stræk i, og den, det er den, der hedder Lennox, og den hedder Light Pink, og det er nok svært for jer at fornemme. Den kan godt bare se råhvid ud, men den råhvid. Det er den her helt sarte pink farvet, meget sart lyserød. Så det var også en mulighed til Lennox. Og der er der en lidt sjov detalje, fordi den her struktur kan måske være lidt synd og skal knalde knaphuller og knapper i. Så der er der lavet en form for en skjul lukning. Kan man se det her, Lone? Ja, lidt. Ja. Og det, der simpelthen er brugt, det er det her trykknapbånd. Sådan noget trykknapbånd her er syet ind. Og det er simpelthen beskrevet i mønstret, hvordan man syr trykknapbåndet ind i belægningen, så ikke der bliver nogen synlige stikninger fra retsiden. Og det er små tryklås, som simpelthen kommer ind og sidder som knapper, og så får man en helt sådan en straight linje i de der flotte riller i stoffet, fordi det bliver ikke brudt af hverken stikninger eller knaphuller og knapper. Så en smart detalje med det her trykknapbånd, der er brugt i Lennox. Og her kan I lige se flere billeder her af den her Lennox i den der lidt bæk- og bølge-udgave. Og når vi nu kigger alle de her kjoler, I kan lægge mærke til det undervejs, så er det sådan et sporty udtryk med enten med tennissko eller med sportsstrømper, de har på. Og det kan jeg altså ikke lige lade være med at snige nogle strømper ind. Fordi vi har jo strikket strømper til hudløshed hele vinteren. Men så skulle vi have lavet en lidt frisk sommerudgave. Så Lone, hun har simpelthen strikket tennissokker. Fordi nu skal vi have de der tennissokker gjort smarte igen. Og det skal være i sandaler, og det skal være i tennissko, og det skal være til kjolerne. Så lav sådan en fin lille strømpe her, og så med de klassiske linjer, tennissokken har, med de farverige striber, og med den der 3-2 rib, eller 3-1, det kan 3-1 rib, op i skaftet. Super frisk. Og farverne er også forårsklare. De her
Merino Extra Fine garner, de er skrigende i farverne. Og simpelthen sjovt til sådan en lille farveklat nede ved skoene. Ud af to nøgler, der kan man få to par strømper. Positiv og negativ. Jeg tror, den skal opdateres i morgen. Er den ikke opdateret? Oh my. Nå. Hvis vi er i problemer med noget, jeg får at vide, at vi ikke har lagt de nye farver op, så skriv lige til os, så fikser vi det. Den ligger i hvert fald, i de klassiske farver. Ikke sandaler, Line. Jo, strømper i sandaler. Det må man gerne, når strømperne de er flotte. Så har vi Harper. Og Harper, den var jeg meget spændt på, fra da jeg så de første små stregtegninger og billeder, til at den kom her, og til at jeg var nødt til at prøve at sy den. Harper, det er en bluse, hvor de har vendt rynkerne forkert. Altså, hvad er det nu for noget at lave rynker opad? Man plejer da at have rynkerne ned over barmen, eller ned over frikadellen, eller et eller andet. Men her vender rynkerne altså opad, og I skal næsten se stregtegningen her i bunden. Der kan man rigtig fornemme det. Så det var Harper, jeg satte fingrene i allerførst, da jeg fik bladet hjem. Og det er som sagt den her jeg på, fordi jeg var meget spændt på. Nu er jeg jo sådan en, der render rundt med lidt her foran, hvordan det virkede. Men jeg synes faktisk, den giver en rigtig god effekt. Den er ikke så rynket igen. Jeg frygtede, det var mere voldsomt. Så et bærestykke er der, som er både på for- og bagstykke. Og det er så rynket til underdelene på blusen her. Og så er der en slis og en skråbåndskant i halskanten, hvor jeg selvfølgelig har brugt også at tænke skråbånd, fordi jeg synes, det giver den der gode, faste kant. Og husk, der ligger en video på, hvordan man syr så tænke skråbånd på. Det, jeg lige har syet min bluse i, det er simpelthen denne her. Og hvis der er nogen, der kommer ind og siger til mig, har du ikke et stykke stof, der kan passe til alle farver, så er det den her, vi tager fat i. Fordi der er bare alle farver i her. Der er lilla, der er jadegrøn, der er pink, der er koral, der er orange, der er sort, der er hvidt, der er jeansblå. Jamen, det hele er repræsenteret i sådan en faded udgave. Altså, den er utrolig smuk. Og så sådan let stribet, kan I nok godt fornemme, når I ser den på mig, i de her flotte border. Altså, den kan virkelig passe ind til alt muligt. Jeg havde egentlig også troet, at jeg skulle lige lave mig en Onion 4028 i den her, men det ser vi, om det bliver til. Virkelig flot stykke stof. Det er en 100% viskose. Og den... Lige to sekunder. Ja. Jeg skal lige være med. Ja. Jeg vil i mellemtiden sige, at kende vores symaskinemand, han synes, vi gør det godt. Nå, vi har lige fået en hilsen fra Kende fra VSM. VSM, det er jo dem, der står for FAF og Husqvarna Viking symaskiner i Danmark. Han kigger med og siger, at vi er dygtige. Det er da dejligt at få at vide. Så er du klar. Stoffet her, jeg har blusen i, hedder Digital Striped Paisley Lilac. Men i Fibermood, der er den syet i den samme struktur, vi lige havde fat i før til kjolen. Som er denne her bæk og bølge type. Den, som jeg sagde, er sådan lidt ternet, og så stadigvæk bæk og bølge. Og et lag, ikke noget dobbeltlager her. En dejlig let kvalitet. En blanding af viskose og polyester og en lille smule lycra. Her er vi ude i det, som jeg kalder azurblå. Det der, når man går rundt nede i Grækenland, alle de hvide huse, så man ser den blå farve. Den her farve er det. Så blanding mellem klar blå og tyrkisk blå. Og de har sørme også lavet den i sådan en popling. Der tror jeg, viser jer det her billede. Her er den lavet i popling, så en lidt stivere kvalitet. Men det fungerer stadigvæk fint. Det er denne her lidt mini leopard prik med den der sarte råhvide farve og med sorte leopard prikker. Sprød, fin popling. Ren bomuld. Jeg synes godt nok, I er stille. Er I vågen? Ej, der er flere, der begynder til det. Vi har 106 med, der kigger nu. Det er jo fint.
Og så er den lavet her i en ensfarvet kvalitet i den her smukke, lidt sådan old rose, støvet rosa farve. Og i den ensfarvet, der får man jo rigtig detaljerne med rynkerne at se. Denne her kvalitet er sådan en lidt fittet, sådan lidt ala slebet overflade i en viskose og nej, modal og polyester. Og har altså det der lækre, bløde grif. Så kommer vi videre fra Harbor. Og her kommer vi jo forbi den der side, jeg synes, der er så sjov, hvor man ser, hvordan folk har fortolket mønstrene tidligere. Alle mulige sjove variationer kan man altid finde. Hvis man går ind og hashtagger modelnavnet på Instagram, så kan man se, hvordan folk har syet de forskellige modeller op. Forsidemodellen her, det er jo Judy. Og Judy, det er en kjole med et rynket skørt og et ballonærme. Og det rynkede skørt, det har en fin detalje. Hvis I får lov at se her på stregtegningen, så går rynkerne sådan lige ned i en spids. To spidser på forstykket og lige over på bagstykket. En fin og skøn kjole. Der er stadigvæk en del rynker, men det er ligesom om flæserne er trukket lidt baglæns, og så er det mere de her rynkede ærmer og rynkede skørter, der er taget hul på. Den første kjole var lavet i denne her smukke hør, i sådan en vaniljegul farve. Det er bomuld og hør. Og den har sådan en struktur, jeg ved ikke om I kan fornemme det. Ja, det er godt. Fin vævet struktur, den er jo gennemvævet. Og det er ikke nu, hør, krøller det så ikke? Jo, en lille smule måske. Men det er altså bestemt ikke slemt. Den har et dejligt fald samtidig med og sprødhed i bomuldhørmixet. Den her er altså sådan helt sart vaniljegul. Og skulle man være mere til den der klassiske hørfarve, så har vi den samme kvalitet. Der hedder den Earth som jord, Quake med Q. Fordi det der, det ligner sådan en udtørret jord, den måde strukturen er på. Så her er den altså i en regulær hørfarvet udgave. Det vil være flot i den samme kjole. Og så havde de også lavet kjolen i denne her, som er sådan en dobbelt layer, altså to lag, kvadreret. Jeg har næsten lyst til at vise jer bagsiden. Kan I fornemme det nemmere her? Hvordan den er ternet. Og det vil sige, så mange vil jo tænke på blæstof. Altså det ligner virkelig de her firkanter fra blæstof. Og den er også tolaget, så den vil få sådan en også en lidt vaffelt udseende. Og så med et super smart print. Den er sort i bunden, og så med lilla og varme gule og sarte gule trekanter på. Råhvide trekanter. Super smart grafisk print. Og vi er i en 100% bomuld. Og det var denne her fine udgave. Så kommer vi frem til en smart skjorte, der hedder Carrie. Og vi er simpelthen på stor skjorte brug her. Altså rigtig mange af tingene her, de har total 90'er vibes. Kommer flere ting, hvor der er nogle ting, vi kan huske. Vi har været forbi. Store skjorterne også. Og storeskjorten her er lavet i en god variation af enten her, hvor den har et lækket ærme, et ret stort lækket ærme, eller den er lavet i en model, hvor den har et glat ærme. Så der er simpelthen to forskellige ærmer til modellen. Og man vil... Og så skal du have dine fingre ned. Yes. Sådan. Så to forskellige variationer af den samme skjort her. Den har krave og stand og stolpe og sådan ret loose og med en brystlomme på. Og kvaliteterne er igen denne her modal kvalitet, der har den der lidt slebne overflade. Og her er vi altså ude i sådan en syregul
Sour yellow kalder vi den her. Altså sådan helt lige ved at vælte over i at være grønlig i undertonen. Og når vi snakker om grøn, så er der virkelig også golden delicious æbler her i denne her grønne farve. Her er det en bomuld, 100% bomuld i poplingen. I kan høre næsten, hvor sprød den er. Og den sidste er også modalkvaliteten i denne her fine blå farve. Faded petrol har vi kaldet den her, altså sådan en lille smule petrol, stadigvæk i det blå, men sådan lige en sart snært af petrol er der i. Og igen, skøn blød overflade. Så god variation i storeskjorten her til Carrie, hedder hun. Ja. Og skulle man nu tænke, sådan en skjortekrave, hvordan bilen er det nu, man syr den? Så spørg I da bare mig, ind på YouTube, skjortekrave, så er der en video, der guider dig fuldstændig igennem at sy en skjortekrave. Så kommer vi til et større projekt. Og det er en forårsfrakke. Fuldstændig klassisk trenchcoat, men her lavet i en kraftig cowboystof. Uforet, men med alle detaljer. Lommer og bærestykke med ekstra slag henover. Og i et flot raglanærme og med manchetter. Som super mange fede detaljer. Og selvfølgelig et stort projekt at lave, men det er bare step by step, stille og roligt fremad, og der er en god vejledning. Så kan man få en rigtig flot forårsfrakke. Den vil også være flot i en kraftig tencel eller i en sådan en windbreaker udgave, eller så den kan få et lidt mere måske sådan Burberry-agtigt look. Men denne her er simpelthen lavet i den gode klassiske kraftige tunge cowboy. Denne her, en cowboy uden stræk og med hvor mange ounce? 12 ounce, så det vil sige, at det er en af de kraftige sager. Og den er simpelthen lavet uforet i den udgave der. Og denne her er i sådan en almindelig vasket blå. Ikke sådan meget bleget, men vasket indigo blå farve. Og hvis man skal have gang i dreer her, så husk at tråden gør hele værket. De her denimtråde vil give alle de effekter, I har brug for, når I skal sy stikninger. Fordi det er en stor del af det, der bærer sådan en model. Det er alle de detaljer, og især med tråden. Denimtråden her har vi liggende på vores hjemmeside, enten som enkelte ruller, eller som forskellige typer pakker. Og den er jo altså lige en tand federe og fyldigere, og giver de her flotte stikninger. Og når I syr i denim tråden. Med denimtråden, så er det en god idé at bruge de her topstitch nåle, som har det store øje. En 90'er, når vi er i det her kraftige cowboy. Det store øje gør, at tråden lettere glider igennem nålen. Der er også en video på at arbejde med denimtråd. Ja, og husk det der med, skulle I blive fristet, så følger der en rulle tråd med, hvis I bestiller inden på søndag den 26. februar. 2023. Husk at skrive modellens navn, I skal sy i notatfeltet, og til hvilket stof det er, I skal sy den i. Så finder vi en rulletråd, der matcher. Så kommer vi over til Amber. Amber er en polo bluse i en lidt sjov bred version. Og med krave og stolpelukning. Syet i forskellige materialer. Vidt forskellige materialer. Den kan simpelthen tage alle typer materialer, den her Amber. Men I kan se her på stregtegningen, at den er meget bred i snittet. Så den får det der ærme, der sådan falder blødt ned over skulderen. En model, der klæder langt de fleste størrelser. Her også i en utrolig fin udgave ind under en jakke. Og Amber er syet
i for eksempel denne her total syregrønne ribstrik. Det er simpelthen det, der hedder en 2-2 rib. Altså der er riller med to masker ret og to masker vrang. Og i sådan en rigtig blød og soft udgave. Kvalivaren er viskose og recycled polyester og elastan. Og den her er bare total syregrøn. Det var den ene udgave, så den kan sagtens laves i et elastisk materiale. Så er den lavet i den samme, nu kalder jeg den blæstof, så ved I hvad jeg taler om, her i ren bomuld. Så det her får vi sådan lidt mere sprødt udtryk i den, med det her sådan lidt grafiske print og ren bomuld. Det giver blusen et helt andet udtryk. Og så er den også lavet i denne her, hvor jeg står med en utrolig lille rulle, fordi den folk, der har været herinde i butikken, har faldt pladask for denne her vare. Det er en viskose, der er helt natblå, mørkeblå i bunden, og så har den de her stregetegninger af en ja, sort eller helt mørk navy tegninger, og i en lækker viskose. Så det er Amber også lavet i. Og denne her falder I for den, så skal I ikke tøve, for vi har simpelthen fået de sidste ruller sendt afsted til os. Så der er meget lidt tilbage, og så kan vi ikke genbestille mere. Men den er virkelig også flot. Meget, meget fin print. Og en flot farvesammensætning. Og så syede jeg den lige i en silke. Jeg skulle lige prøve, hvordan den falder i sådan en flot, blød silke. Det her er en silke, vi har fra Gucci. Det kan vi sige, men vi må ikke skrive det. Og den er faktisk, så er den stribet på tværs, men jeg havde ikke lige mod på at have de her striber på tværs, så jeg har klippet den på den anden led. Og den falder jo rigtig fin med denne her brede skuldersøm, hvor ærmet kommer lige sådan ud over, og så stolpelukningen og skjortekrave. Det er også Amber. Nå, stoffet. Jeg finder lige stoffet. Og i mellemtiden, så vil jeg lige sige, at nu har jeg syet stolpelukningen sådan som Fibermood foreslår den. Det er ikke lige den måde, jeg vil have valgt at gøre det på. Men stolpelukninger kan laves på mange måder. Vi har en film liggende, og vi laver også en udgave til denne her, hvor vi guider i, hvordan man syr en fin stolpelukning. Her er Gucci, den hedder, nej det må jeg jo ikke sige, den hedder. Den hedder Zeta at the Sea, og det er simpelthen fordi, det er en ren silke. Og den har sådan en striben, den ene stribe er sådan lidt fed i det, og den anden er lidt tyndere, den mørkeblå er lidt tyndere, og det giver den, I kan nok fornemme, den har, det er ikke fordi den er krøllet, den har sådan en flot krab effekt i de der tynde striber, de krabber en lille smule i forhold til de lidt federe striber. Mumse lækker stykke stof. Hvad? Jeg skal bare lige se, hvad det er for en model, vi ude i. Det var Amber. 100% silke. Ja, så tager jeg mig lige en mundfuld vand. Der var en, der gerne ville se den der smukke bluse på. Det bliver nok ikke i aften. Åh, vi laver nogle billeder med den bluse på, og så skal vi nok klikke den op. Og så er der en, der spørger, er Amber den, er den specielt kort i modellen? Ja, der er et spørgsmål om Amber er en kort model, og det er et rigtig godt spørgsmål. Den er lige lidt kort her midt for, men fordi den er lavet så bred, så får den jo den der lille smule runding. Kan vi se det på et af billederne? Det er faktisk ikke så nemt at se. Men den laver lige sådan en blød runding. Det er jo nemt at forlænge modellen, for den er fuldstændig lige, både i sidesøm og nede i bunden, hvis man gerne vil have den lidt længere. Men altså, man kan se her, den går ned og dækker linningen her. Og jeg har lavet den fuldstændig efter mønstret i længden, så er det ikke nogenlunde sådan her? Ja, så den går ned over linningen her. Ja, og hvad har vi så? Så har vi Bernie. Bernie, det er et par bukser. Og det er et par bukser med nogle detaljer. Her er der
igen lave to udgaver af modellen. Og det er også sjovt nok, fordi Fibermood angiver faktisk sværhedsgraden af at sy modellen. Og her er der så faktisk angivet to forskellige sværhedsgrader. Og det er simpelthen udelukkende på grund af de her paspolerede lommer. Så laver man buksen uden de paspolerede lommer, jamen så er den i en lettere sværhedsgrad. Her har de lavet Bernie enten i den kraftige cowboy, eller i en kraftig bomuld i den her flotte, lidt paprikafarvede. Vi er tilbage med høj almindelig talje. De sidder helt op i taljen. Og det er med lining og de her paspolerede lommer, der sidder lige et stykke inden fra sidesømmen. Og så ellers indsnit bagpå og ja, lining hele vejen rundt. Og så er der det der store læg, det er et ret stort læg her i toppen, som er lagt hele vejen igennem ned til den der skoning, der er på. Kan I godt se mine fødder? Ja. Ja. Nå. Så skal helt til bare. Så. Fordi der er denne her lille skoning på forneden, hvor lægget også lige er foldet i bunden. Og så presser man stoffet op. Jeg har ikke lavet stikninger på. Jeg var ved at overveje, om man simpelthen skulle stikke den her linje. Men her har jeg bare presset dem op med den pressefold ned midt igennem buksen. Så nogle fine detaljer i den løse buks. Jeg kan også lige se den her i en skøn hør i sådan en klassisk udgave. Flotte detaljer er der på den. Og stoffet, som sagt, som Fibermood har brugt, er denne her kraftige bomuld. Og den i denne her fine paprikafarve. Ren bomuld. Og her har vi den samme cowboy, som frakken var syet i. Men i en lidt mere bleget udgave, og det er jo det, bukserne også var lavet i. Ja, og samtidig husk lige på de her to stykker stof, for jeg lige har vist jer, fordi I går igen nu i den næste model. Og her snakker vi altså 90'er vibes her. En nederdel. Sådan lidt cowboy look nederdel. Nu skal I bare vente til, I ser tegningen. Nogle af jer kan huske det. Jeg kan i hvert fald. Altså på mit tidshold, der blev vi enige om, at man skulle have gode knæ. Ja, det er der ingen, der har. Og der er også nogle her damer her i, der viser knæer, der heller ikke er pæne. Knæer er bare ikke pæne, hverken dine eller mine, eller Cindy Crawford, eller hvem det nu er, de hedder. Det er ikke pænt med knæer, men vi må gerne lufte dem. Nå. Se lige denne her nederdel. Det er jo ligesom om, man har sprættet et par kobberbukser op, så man har den der skridtsøm foran, der bliver fladet ud på nederdelen. Og i 90'er-tiden, der gjorde vi det. Der sprættede vi kobberbukserne op og lavede det om til en nederdel. Og her der er det simpelthen planlagt fra start, at vi syr en nederdel, der ligner, vi har sprættet vores bukser op. Så en sjov nederdel med linning og hoftestyk på forstykket, og så denne her sjove effekt med snissen. Den er ikke svær at lave om til en almindelig lige søm foran, hvis ikke man gider have den der effekt med den store slis her, så kunne man sagtens lægge den her til søm midt for, og så bare have en lille slis. For jeg synes, resten af nederdelen er rigtig smart. Det kunne også godt være, at jeg prøver af. Jeg har udset mig et smalt, blå og hvidstribet stykke stof, mærkeligt nok, når det er mig, til at lave Fenna i. Og så kommer vi frem til Eve. Hov. Ja, det er rigtigt. Vi har glemt stoffet til mine bukser. Det er godt, I kan hjælpe mig. Stoffet, jeg har syet bukserne op i, det er vores elskede bambuskvalitet. Det er en vævet vare, som er med bambus og recycled polyester og så lidt lycra. Og den er bare pragtfuld at arbejde i. Den er meget nem at have med at gøre. Og vi sælger den til alt fra herrehabitter til sommerbukser, til kjoler, til borgmesterkåber og jeg ved ikke hvad. Og vi har den nok i 10-12 farver eller sådan noget. Super dejlig kvalitet. Bamboo Hazel hedder denne her. Eller Elba. Elba. Ja, det, ja. Den har været brugt i en tidligere Fibermood. Jeg glemte også lige en ting, jeg ville have sagt i forbindelse med silken.
Lige da vi havde silken på bordet, der glemte jeg at sige, at her er det jo super vigtigt at bruge de rigtige nåle. Og der er kommet nogle nye nåle til fint stof. Og det er denne her serie fra Smeds nålene med, der hedder Black. Og det er jo den her nål, som har en belægning, som ikke sådan hænger i stoffet. Så man undgår det med, at maskinen tager på sting. Der er meget større sandsynlighed for, at nålen når ned på det rigtige tidspunkt, når nålen er belagt med denne her lidt anti-glid. Det er det nok ikke, fordi den glider bedre, så det er ikke anti-glid. Jeg tør ikke at sige det der ord, som vi ikke må sige mere, men det er ligesom de gamle stegepander. Et eller andet, der er lagt på nålen, som gør, at den kommer bedre igennem. Den hedder Black Super Fine, og det er altså fordi, den er lavet til specielt fine stoffer. Og den findes i en 60'er og en 70'er, og fungerer rigtig godt til de fine vævede stoffer. Så ikke vi får trådudtræk, når vi syr, men at vi har nogle vanvittige flotte, fine stikninger, der ligger helt jævnt og ikke trækker ud i stoffet, selvom det er meget tyndt og fint. Ja, og så, jeg er altså også lige nødt til at vise de her knapper, fordi alle de farver, vi snakker om i aften, den stærke grønne, det lidt korale, det brændte og det jeansblå, det har vi fået i de her pragtfulde emaljeknapper. De er så smukke, det er nogle, jeg har fundet i Frankrig, og de er bare bedårende med hals på, og ikke så store, de er 13 mm, men ja, farverne, de rammer fuldstændig ind i det, vi ser i aften. Flotte, flotte emaljeknapper. Og der er stadigvæk bling på knapperne. Der kommer stadigvæk nye knapper med diamanter på og det hele. Så knapperne må gerne noget endnu i... 2 sekunder. Ja? Der bliver spurgt til, om den der super fine nål, Black, den også vil være god til at sy lingerie med. Ja, der bliver spurgt, om denne her super fine nål er god til lingerie. Både ja og nej, fordi hvis dit lingerie er en vævet silke til en chemise, så ja. Men hvis dit lingerie er tynd strækstof, så skal du have den, der hedder super stretch. Så altså egentlig den samme type nål, men den skal hedde stretch i stedet for fine. Fordi den er nemlig også sort. Og så har den kuglerunde spids, som kan gå ned igennem jerseyen, uden at slå det i stykker. Den her vil lave huller i strikkede stoffer. Så det skal være super stretch, hvis I skal sy lingerie med en black nål, altså en super nål. Mm. Godt spørgsmål. Og så hopper vi videre til Eve. Og havde det her døgn haft 27 timer, så havde jeg sgu nået at sy den her. Men det var ikke lige i dag, der var det. Jeg synes, den har nogle fede detaljer. Og Eve er en kæmpe lang kjole her, med nogle sjove, rynkede effekter på både for- og bagstyk. Her lavede I igen den der modal kvalitet, der er smør 40 og rør ved. Og også i en flot print. Og en anden flot print. Og her kan I se stregtegningen af den. Den har altså de der rynkede passager. Og det, som jeg egentlig havde tænkt at lave den, det ville være som en bluse. I stedet for som en kjole. Kjolen vil også være fin, men der kan jeg fornemme, at jeg selv føler, at jeg vil længere hen på sæsonen, inden jeg skal have sådan en luftig kjole på. Men de her piskesmælder, som jeg jo elsker. Jeg elsker piskesmælder til nederdel og netop til kjoler og skjorter. Den her, den hedder Amiens. A-M-I. Ja. Piskesmæld. Jeg kan lige se denne her med det rynkeeffekt. Man skal simpelthen sy rynketråd i på nogle angivende punkter. Og så rynker man, og så laver man en stikning hen over rynkerne, som så holder de der rynker ind. Og så lige får den her skyllet op, fordi rynker i piskesmæld, så plisserer det jo ligesom sammen. Det smelter sammen. Og jeg kunne forestille mig, at det kommer til at give en rigtig flot effekt. I er nødt til at prøve det. Men jeg nåede det altså ikke på time 25, eller 26, eller 27. Så, men kjolen, den skal jeg simpelthen have testet af i piskesmæld også. Men ikke at forglemme dem, som Fibermood har brugt. Denne her farve er en super smuk modal.
Og den her har vi kaldt faded cinnamon. Det er noget med noget kanel. Altså, men den er ikke meget gul. Altså, den er sådan lige... Kan I mærke det? Toffee-agtig, eller hvad skal vi sige? Og jeg er ikke god i kaffe med mælk, og hvor meget mælk der skal i. Men der er også garanteret en kaffe, der matcher denne her. Starbucks kaffe latte choppy poppy, et eller andet, tænker jeg, det hedder. Men smuk, smuk, smuk med de der enkle detaljer, kjolen den har. Og her, i denne her modal, er det også perfekt med de her super fine nåle, fordi det er tæt og fint vævet. Så er der denne her fantastiske, flotte print. Drøn, flot print, råhvid med sort print. Og igen sådan et meget loose print og flot til både kjolen. Den her vil også være smuk til amberblusen, den vi har hængende over i silken. Eller store skjorten vil den også være rigtig smart i. Og så var den lavet i denne her flotte print. Det er denne her. Det samme print var faktisk for et par gange siden i en tidligere Fiber Mood i nogle grønne farver. Det, ja, der er et eller andet, jeg tror, jeg har set noget tapet hjemme med min mor og morfar, eller et eller andet med det her print, der er utrolig fint. Og den sidste, vi havde der, det var i hvert fald vældig populært. Her er det nogle sådan puder, laks og rosa farver, men så med de der gråsorte staferinger indover, som giver den sådan lidt kant. Og en skøn kvalitet. Den er satinvævet, så det vil sige, at den er meget glat. Den er ikke sådan blank, men meget glat i overfladen, og får et lidt sådan tungere fald. Rigtig fint til kjolen også, eller en af bluserne. Så mens du lige sætter den der på plads, så har jeg fået flere, der spørger til, hvor meget Gucci-silke skal de bruge til blusen, når det skal tages på tværs? Ja. Jeg brugte 1,25 meter, der bliver spurgt til mængden på mængden på blusen her. Jeg brugte 1,25 meter. Jeg kunne lige præcis have for- og bagstyk, fordi den ikke er længere end den er, så kan den være i bredden. Og så havde jeg så 20 cm til en krave. Den tog jeg på den anden led. Så jeg har brugt 1,25 meter, og det her det er størrelse medium, jeg har tegnet op. Og skulle man rende ud i at skal have mere, jamen er man oppe i en lidt større størrelse, så skal man have 1,5 meter, men ikke mere, fordi så får man bare kraven ved siden af, og så har man to længder. Så maks 1,5 meter, mellem 1,25 og 1,5 meter, afhængig af størrelsen. Og de skriver faktisk, og det er også lidt pudsigt, når man ser mængden på amber, så springer den rigtig meget, og det er jo fordi, at i de mindre størrelser, der kan den være på en bredde på 90 eller lille meter. Men skal man op i en størrelse, hvor skulderpartiet bliver det bredere, så man er nødt til at have to højder. Ja, og så kommer der en spencer. Sjovt nok har vi lige haft for nylig en forespørgsel på en spencer med V-hals. Jeg kan faktisk ikke huske, hvem det var, der spurgte mig, men har I ikke et mønster på en spencer med V-hals? Og det havde vi ikke. Vi kunne ikke finde det. Og så kommer den jo lige her. Sådan en fin og helt enkel V-hals. Og spencer, det er jo, når vi ikke har nogen ærmer i. Og her er den brugt. Her er den med uden ærmer. Her er den med bare underdel, han har sagt. Jeg kan ikke finde ud. Jeg kan ikke formulere mig mere. Jeg skal have noget andet end vand i den kop der. Og her kan I se den med en skjort under. Og her er der skinkearme under. Det er der også plads til. Her er den lavet i kvilt. Den første kvilt, vi startede med. Det er mega sejt. Fed struktur. Og her er den lavet i en lang udgave i en rigtig flot viskose. Også super god, som når vi kommer længere hen til nogle dejlige sommerkjoler. Prøv lige at se det sejt med de der tennissko der. Så skal man da lige have sådan et par strikket tennissokker i. Er der flere? Ja, det er der. Vi tager lige dem her først. Så her har vi igen gang i den sjove kvalitet. Jeg har simpelthen ikke et ordentligt navn for den. Men det er denne her rillede, der ligner fløjl, men ikke har noget som helst med lue at gøre. Og i sådan et dobbelt layer stof.
i en flot blækblå farve. Her er vi ikke over i noget helt marineblå, men alligevel sådan i den mørkere ende af blå. Og kvilten, det er jo den, vi startede med. Den har jeg begravet. Den er her. Så også en et sjovt udtryk at lave en spenser i denne her kvilt. Det siger lidt om, hvor blød den falder, at den kan sagtens tåle at blive til sådan en kjole. Og så denne her. Smuk. Igen også en viskose. Med de her stiplede blå linjer. Ja, tencel og viskose. Man kan godt mærke, at den har, når der er tencel, så bliver de sådan lige en tand tungere. Og jeg vil altså sige, når vi har fat i de her stoffer, jeg tror simpelthen ikke, vi kan få dem til at krølle. De falder så flot og glat ned. Virkelig lækre kvaliteter. Vi har mor med. Hej mor, er du med? Det var dejligt. Vi ses snart. Jo, jeg vil lige sige, at denne her Kaja-spenseren her, Kaja, den er faktisk foret. Og der er vist en fin vejledning i, hvordan man syr og vender med ærmegab og vedudskæring med for. Hvis man synes, det er for meget at have for i, på grund af, at det bliver for varmt, så vil jeg jo anbefale, at man laver den med satinskrubberen rundt i kanterne, der bliver vendt ind bagved. Så det er også en mulighed. Så kommer vi til Indi. Og det er sådan en sweatshirt med et meget sjovt ærme. Kæmpe ærme, som er syet til. Så det faktisk er, man kan sige, det er et påsyet flagermusærme. Og så er samlet den ærmesømmen, den er sådan lige drejet frem og laver sådan en effekt under armen. Almindelig skulderbredde og en fin rund hals. Og den er lavet i den her 2-2 rib. Som vi før havde gang i den der syregrønne farve. Her er den så i sådan en krydderfarve, som er, vi har kaldt den for gylden honning eller honey gold. Så vi er ikke helt over i karrigul, men sådan en blød, varm, gul farve. Og den her 2-2 rib, som altså giver de der riller. Og den ene side er meget blød og sådan lidt opkræsset, og den anden side er meget glat. Og jeg tror, man simpelthen individuelt skal tage stilling til, om man vil have den ene eller den anden side ud som ret. Så kom vi faktisk rundt om alle modellerne. Husk, vi har en vejledning til, hvordan du bruger bladet rigtigt. Hvordan man udnytter de her smarte guide, der er til at både tegne op og til at sy. Og husk, I altid kan logge ind på fibermood.com for at få yderligere vejledning. Det er faktisk en rigtig god idé at vende ind omkring siden, tast modelnavnet ind, og så får man yderligere oplysninger, f.eks. om, hvordan mønstret skal ligge på stoffet. Så det finder man ind på Fibermood, og det er ganske kostenlos. Det er gratis. Man skal logge ind med en e-mail og et password, men det koster ikke noget at deltage i det forum der. Så skal jeg lige slutte der, hvor jeg startede. Og det er jo, jeg er simpelthen kommet til at begynde at brodere. Og det er jo ikke en om. Det er virkelig, virkelig dejligt at se alt det gang, der er i broderi. Det er alle aldersklasser, det er alle køn og ikke køn og grim og smuk og pæn og alt, hvad vi kan finde. Vi har fået de her fra Pump Stitch ind. Seje kits med nogle små, fine projekter. Her kan alle være med. De er lavet med korssten. Og brilleetuier er der. Mobilcovers. Små punge og tasker. Og det hele det er pakket med alt, hvad du skal bruge. Broderistof, garn, nål, mønster, for. Hvis der er lynlås i, er der også lynlås i. Super godt beskrevet, og der er QR-koder, man kan få guides. Og så har de bare en dejlig fræk tilgang til farvesammensætning. Der er simpelthen også kulør på tilværelsen her. De er lige kommet online på vores webshop i dag, og som sagt, dejligt, overskueligt og
hygge sig med broderi, når de der strikkepinde lige skal holde en pause, og symaskinen lige skal puste ud og holde det op, og vil jeg gerne have, at vi har 27 timer i døgnet. Men jeg synes, I skal fyre spørgsmålene af, hvis der er flere. Og ellers så skal I huske vores lille tilbud om at bestille på vores hjemmeside, eller komme her ind i butikken og se sagerne. Så inden I, hvis I bestiller inden på søndag den 26. til midnat, så putter vi en rulle tråd med, hvis I skriver, hvilken model I skal sy, og hvad det er for noget stof, I skal sy den i, og det I bestiller. Så finder vi en rulle tråd, der matcher. Så herligt, I har haft lyst til at blive inspireret. Jeg synes, vi har et godt materiale til at komme i gang med foråret. Simpelthen i morgen begynder vi at transformere vores lille biks om. Så skal vi have den klædt i forårsfarver, og det glæder vi os sindssygt til. Der er så mange skønne farver, vi skal til at kigge på nu. Det bliver virkelig skønt. Tusind tak for i aften. Rigtig god fornøjelse derude og komme med spørgsmålene hen ad vejen på info@stofforsy.dk. Ha' det godt!